Lad os prøve at se lidt nærmere på egenværdier og egenvektorer til en matrice. Så hvis vi har en eller anden matrice A, så kan det være interessant at se på, hvad den gør, når man ganger matricen på en vektor x. Og lad os lige tage et meget simpelt eksempel. Hvis vi sætter A til at være den her matrice, der hedder minus 5, 2, 2 og minus 2, så kan vi prøve at se på, hvad A gange x så bliver til, hvis vi nu sætter x til at være man kan lige skrive, hvad x er heroppe. Det bliver så bare 1, 1 vektoren. Jeg prøver at sende ind her. Så har vi minus 5, 2, 2 og minus 2. Vi gerne vil gange med den her 1, 1 vektor. Og det giver følgen, vi siger minus 5 gange 1 plus 2 gange 1, det bliver så minus 3. Og vi har 2 gange 1 plus minus 2 gange 1, så det giver 0. Vi kan lige starte med at prøve at tegne det her ind i et lille koordinatsystem her. Så det vi starter med, det er en vektor, der går fra 0,0 op til 1,1. Til det her punkt. Så det er vores x-værdi. Og så når vi ganger a-matrisen på, altså siger a gange x, så det her punkt, det bliver så flyttet over til minus 3. Eller lige skift til en anden kulør her, så vi kan se den. Det er faktisk ikke et særligt godt farvevalg. Men den når i hvert fald herover til, og der har vi så a gange x, der ligger herover. Og det der så, man kan undersøge ved hjælp af egenværdier, det er, hvilke vektorer kommer til at pege i samme retning som a gange med vektoren. Det er det, vi gerne vil undersøge. Så lad os prøve at se lidt nærmere på, hvordan vi kan gøre det. Så det vi egentlig vil hitte ud af, det er, at vi vil løse det her ligningssystem, der siger a gange med en eller anden vektor, vi ikke kender, skal være lig med en konstant lambda gange med den samme vektor. Og det eneste vi kender her, det er a, som er en kendt værdi, og så de her 2 gange x, det er så vores egen vektor, og lambda bliver så vores egen værdi. Og for at vi overhovedet kan komme videre med det her, så skal vi have samlet det hele over på den ene side, sådan at vi får skrevet ligningssystemet på den her form med alle vores koefficienter, gemmer vi i a, den ubekendte, og så lige med en eller anden konstant værdi herover. Det a, jeg har her, det er ikke det samme a som den herovre, men det er bare for at vise, det er den her form, vi gerne vil have det over på. Så for at få flyttet det her over på den her form, så skal jeg tage det, der står på højre siden og flytte over på venstre siden. Så det giver os følgende. Jeg har a, og så har jeg minus, og så for at få den her lambda til kun at virke på diagonalen, så ganger jeg med en identitetsmatrice, så jeg siger i gange lambda. Og det skal så ganges med x, og så bliver det hele lige med 0, fordi nu er der ikke mere tilbage på højre siden. Og så ved vi fra oplægget omkring determinanter, at hvis determinanten er den her størrelse, hvis determinanten er a minus lambda gange i, ja, i gange lambda og lambda gange i, det er det samme, er 0, er der kun én løsning. Til ligningssystemet. Og det er det, vi kalder den trivielle. Undskyld, jeg skal sige forskellig fra 0. Er der kun én løsning. Nemlig den trivielle. Hvor vektoren x bliver sat til at være 0. Fordi så har vi en eller anden størrelse gange en 0 vektor. Det giver altid 0. Men hvis determinanten er 0, kan vi faktisk godt finde en vektor x, som opfylder det her. Så hvis determinanten af
a minus i gange lambda er 0. Findes der ikke trivielle løsninger? Så lad os prøve at se, om vi kan gå på jagt efter sådan nogen. Så og det vi har stillet op med her, det er, at vi kan justere på egenværdien her, altså lambda, sådan at determinanten lige præcis bliver 0. Så lad os prøve at se på den del. Udgangspunktet, det er vores matrice A, som vi sætter til at være minus 5, 2, 2 og minus 2. Og nu skal jeg se, om vi kan finde et udtryk for determinanten af A minus linearitetsmatricen gange lambda. Det er det samme som determinanten af, og så tager vi alle værdierne her, altså minus 5. Og så alt hvad der står på diagonalen, der kan jeg så hive lambda fra. Så minus 5 minus lambda, 2, 2, og så havde vi minus 2 minus lambda. Og determinanten af systemet herop, det er heldigvis til at skrive op. Så der tager vi den nedadgående diagonal og gange sammen, så minus 5 minus lambda, gange den med minus 2 minus lambda. Så skal vi trække den opadgående diagonal fra, altså den her 2 gange 2. Så mangler jeg egentlig bare for at forsimple lidt på det her. Minus 5 gange minus 2, det giver 10. Minus 5 gange minus lambda, det giver plus 5 lambda. Minus lambda gange minus 2, det giver plus 2 lambda. Minus lambda gange minus lambda giver plus lambda i anden. Og så har vi minus 4 herfra, så kan vi forsimple lidt. Jeg vil helst have, at de står med de største faktorer af lambda først. Så jeg har 1 lambda i anden. Plus 5 plus 2, det giver 7 lambda. Plus, så har vi 10 minus 4, det bliver så 6. Og vi vil gerne have, at den her størrelse bliver lige 0, fordi så har vi nogle ikke-trivielle løsninger. Så vi skal have løst den ligning, der er stillet op her. Og det kan vi gøre ved at sige, at lambda skal være lige med minus 7 plus minus, altså værdien herfra. Plus minus kvadratroden af minus 7 i anden minus 4 gange et tallet deroppe, altså a gange c-værdien der, så vi havde a gange lambda i anden plus b lambda plus c lige med 0. Og så mangler vi at dele med 2 gange 1. Nu skal vi lige have fundet ud af, hvad det her egentlig kommer til at blive til. Minus 7 delt med 2 kan vi ikke gøre så meget ved. Så har vi plus minus, og så skal vi regne den her kvadratrod. Vi har minus 7 i anden, det er 49. Og vi har minus 4 gange 1 gange 6, det er 24. Så det må blive lige med 25. Der var lige sådan en mellemregning. Og 25 skal vi tage kvadratroden af, så det bliver noget med plus minus 5 delt med 2. Og alt det her fører til, at lambda, den må være minus 7, minus 5, det er minus 12 delt med 2, så minus 6. Eller lambda bliver så minus 7 plus 5, det er minus 2 delt med 2. Eller lambda bliver minus 1. Så nu har vi fundet to egenværdier. Til vores matrice. Så langt så godt. Så prøver vi at indsætte en af dem, og derefter ser om vi kan finde en passende vektor, der ganger på for vores system til at blive 0. Så lad os prøve at se nu. Vi havde et lambda minus i, eller a minus i gange lambda. A, det var den her størrelse. Minus 5, og så skal vi sige minus, og så værdien her, så minus, minus 1, to tal på den her plads, to tal her, så minus 2, minus
minus 1. Sådan der. Lad os lige prøve at se, hvad der kommer ud af det her. Minus 5 minus minus 1, det bliver minus 4. Og så har vi et total herover. Hernede der har vi bare et total. Og så har jeg minus 2 minus minus 1, giver et 1-tal. Og nu kan man måske godt se, at de her to rækker i matricen har noget med hinanden at gøre. Og det er lige præcis det, vi skal udnytte, når vi skal finde noget, der ganger på. Den her matrice giver 0, selvom det, vi ganger på, ikke er 0. Så det, vi skal have løst nu, det er at finde ud af, hvad kan x være, når alt det her skal give 0. Og vi kan lave nogle række operationer for at gøre det her simplere for os med at tage den nederste række og lægge til den øverste række to gange, så ender vi med at have 0, 0 for oven, så har vi 2 og 1 for neden. Og skal vi oversætte det her til nogle rigtige ligninger, så kan vi sige, at det er 2 gange x1, der skal ikke en streg over der, plus 1 gange x2, det skal være lige med 0. Og så skal vi egentlig bare finde nogle passende værdier af det her, der får det her til at gå op. Så hvis vi sætter x1 til at være 1, og x2 sættes til at være minus 2, så tror jeg, det her går op, for så har vi 2 gange 1 plus 1 gange minus 2, det giver 0. Så alt i alt med det her på, så finder vi, at x-vektoren her med 1 og minus 2, det er en egen vektor til vores matrice. Og hvis vi prøver at gange matricen på den her vektor, så vil vi se, at den ændrer længden af matricen ved at gange minus 1 på, fordi det var egenværdien. Men lad os lige se det i praksis. Så vi havde den her minus 5, 2, 2, minus 2. Og så vil vi gange den her 1 og minus 2 vektor på. Der er så 5 gange 1. Det er minus 5 plus 2 gange minus 2. Nu skal jeg lige have tungen lige i munden her. Minus 5. Der var lige et eller andet, der undrede mig her. Nå, lad os se, hvad der kommer ud af det. 5 gange 1, eller minus 5 gange 1, det er minus 5. Og så er 2 gange minus 2, det er minus 4. Og så har vi 2 gange 1 plus minus 2 gange minus 2. Så det er 2 her. Og hernede, der har vi så noget med 4. Og så kan jeg se, at jeg nok har rodet rundt i et eller andet. Vi har i hvert fald minus 9 for oven, og vi har 6 for neden, og det her, det passer ikke helt. Nå, jeg kan ikke lige lure, hvad der er gået galt. Jeg må have smuttet et fortegn et eller andet sted. Så skal jeg lige se, om jeg kan lure, hvad det er. Åh, der skulle have været et minus på her. Nå, det giver selvfølgelig lidt ballade i beregningen. Det burde jeg have set lidt før. Fordi hvis vi har... Nu får jeg lige slettet tilbage her.
Der skal lige have den rigtige farve. Der skulle være et minus her. Og der var også et minus hernede. Vi prøver lige en gang til. Fordi den sidste ligning her, det bliver så 2x1 plus minus 1x2. Og det skal være lige med 0. Og ud fra det her kan vi så vælge at sige, jamen x1, hvis vi sætter den til at være 1, så får vi x til at være 1 for oven, og x2 skal så være 2, for at det her går op. Så langt så godt. Vi kunne have sat x1 til at være hvad som helst, jeg tager bare en eller anden pæn værdi. Ofte sørger man for at aflevere en enhedsvektor her, eller den her enhedsvektor, jo, sådan at en af værdierne har et tal, eller også at den har en samlet længde på 1. Og så kan jeg prøve at gange den her på A-matrisen, altså vores minus 5, 2, 2, minus 2. Og så må jeg se, hvad der kommer ud af det. Minus 5 gange 1, det er minus 5, plus 2 gange 2, det giver minus 1. Tilsvarende har vi 2 gange 1, det giver 2, plus minus 2 gange 2. Det giver så minus 2. Så ganger vi de her ting direkte sammen, så har vi fået skiftet fortegnet på vores vektor, eller vi kan skrive det som minus 1 gange med vores enhedsvektor. Så nu har vi bestemt en egenværdi og en tilsvarende egenvektor. Sådan der. Og nu tror jeg også, I kan se det hele. Så langt, så godt. Beklager den lille smutter med regnefejlen heroppe før. Men nu så I også, hvordan jeg så var i stand til at finde fejlen og få gjort noget ved den efterfølgende. Godt. Jeg håber, det gav lidt et overblik over, hvordan man kan bestemme de her egenværdier.